Jeg hedder Trine Starup og laver smykker, hovedsageligt sølvsmykker. Jeg bor i en nedlagt mølle, Dragsmølle, og har værksted og atelier i haven. I mine kreative processer kan jeg godt lide at arbejde med kontraster. Det kan være kontraster mellem overflader, det kan være kontraster mellem strukturer, det kan være kontraster mellem detaljer og mangel på detaljer. Det kan være kontraster mellem lys og mørke. Lyset, som fanges i facetterne, som fanges i det skinnende blanke sølv, som fanges i lusteren på perlerne, og mørket, som kan beskrives ved hjælp af oxideret sølv, matte overflader og store tomrum i stedet for glans fra sten og perler.